Nu gør du som jeg siger, din lille tæge. Ellers så banker jeg dig. Med den her. Den her finger her. Hey, stop, Den kan bogfælde, du gør. Stop. Man må ikke sige en YouTube, man banker sine børn. Det var også sikkert bare for sjov. Nej, det var faktisk overhovedet ikke for sjov. Jo, men så banker jeg dig. Ja. Så banker jeg dig bare for dig. Du skal ikke gøre det med mig. Jo, et eller andet dør. Men det går ikke særlig godt, Karl. Du taber det hele igen. Okay. Nej, jeg er nok ikke helt hen til flyveren. Du skal ikke tage min kiste. Jo. Glem det. Ja, den er her. Gider du lige? Du skal ikke løbe ind og tage mine. Var der slet ikke nogen? Og der er der skyd inde. Ja, der er meget skud. En lille gun. Bare kom her. Bare her. Jeg tager min kiste her. Stå stille. Bare, vi begge to har kastet en. Ja. Og så får vi i hvert fald nemt shield. Ja. Og jeg har 2 skytter nu. Det var mig, der kastede en først. Jeg har kun 2 shotgun. Hvad har du? Jeg har kun en lille gun. Giv den til mig. Nej. Men jeg er den bedste. Nej, det er dårligt. Så løber vi herop. Det er i hvert fald en af de dårligste, jeg spiller med. Det skal du ikke sige. Ej, det var også bare for sjov. Jeg er da den bedste far, du har spillet med. Ja, okay. Skybase, den støder jeg lige ned. Så ættede jeg mig bare ned. Hey. Kommer du med ned i hulen herovre? Der er sindssygt mange minisvinde, det kan du lige tage med. Nej, på den måde der. Jeg må ikke trykke E her. Og en pump. Der ligger big shield herovre. Jeg har allerede. Explosion gun. Der er put. Der. Rand. Jeg har også ham her. Cracket. Død. Nok. Gut. Rax, de ligger. Jeg tager flot. Jeg tager flot. Får du en box? Jeg tager flot på. Jeg tager en flot. Kom med. Så har du nogle mats? Nej, lidt. Må jeg få dine 200 mats af Nej, træ? hvad skal du bruge det? Men jeg har kun én mats af træ. Far, du ved godt, hvis man har 2 floppers, det er næsten bedre end det. Far, du ved godt, 2 floppers, det er næsten bedre end det. Hvad er flopper? Det er dem her. Det er de her fisk. Far, må jeg lave den om til en cybertruck? Jo. Jeg vil lige tage i tønden her. Så er der nok til en cybertruck. Okay. Hvor skal du køre hen? Hvor fjender? Nej, op på bjerget. Skal du tage den der nede, eller? Op på bjerget. Og på det højeste bjerg? Ja. Deroppe. Pivringen. Du kan godt køre på den her. Ja, og så kører du ind i et træ, men. Du kørte ikke ind i nogen træer? Jo, det gjorde. Og der er slet ikke nogen, der blev dræbt. Mig og min ven er slet ikke dræbt det hele. Og der er der bygget en bro for mig, min ven. Det er der ikke en masse. Nej, nu har jeg ikke mere. Nu har jeg kun 3 tilbage. Far, jeg går lige dernede og farmer Mats. Ja. Du kan farme lige, eller Jeg står bare hernede. Jeg kunne godt tænke mig, at vi fik den der, så vi kunne se, hvor zonerne var henne. Er det den derovre? Nej, Det er det ikke, eller? de er ikke spawnet endnu. Bro, vi har peace. Hvor er alle fjenderne henne? Vi har kun mødt én fjende indtil videre. Og det var mig, der dræbte ham.
Det var faktisk mig, der dræbte ham. Nej, du dræbte ham som nok, men du har ikke noget kill. Nok er du ham der. Nej, Brune, jeg fik ham nok, og så skudte du ham, da han var nok. De er døde. Det er lidt kedeligt, det her. Hvad venter vi egentlig for? Det er dårligt, vi ikke engang har mødt, vi har ikke engang mødt 2 fjender endnu. Nej. Pivring. Hvor er der over henne? Nej, nu er jeg fuld 3. Jeg kan ikke engang se nogen, der kører eller noget som helst. Prøv. Jeg kan ikke engang sætte futs nogen steder. Bare. Jeg kan i hvert fald lave en spil om til en cybertruck, så kommer jeg over til dig. Det er da vildt, at der ikke er en eneste fjende i det map her. Hvad? Det er da vildt, at der ikke er nogen fjender i det map her. Men prøv at kigge, hvor mange der er tilbage. Jamen så lige om lidt, så er der sikkert 30 mod os, så bliver vi skudt i ryggen. 30 Nej, der år. var næsten altid at kunne spotte en eller anden bil et eller andet sted. Der er toget i hvert fald. Hvor du skal ikke bruge alle dine skud. Jeg havde bare lige håbet på, at jeg kunne lave headshot på hende på toget. Så god er jeg nok ikke. Ah. Ej, vi skal også snart ind i zonen. Lad os tage launchpad. Ja, kommer du op? Yep. Altså bare. Så kan din kylling måske... Hvor hopper vi hen, Willy? Over på den anden bjerg her? Ja. Hvis vi kan. Ja, jeg kan se skud, mand. Jeg kan se skud den der vej. Ja, jeg kan se skud over i hjørnet. Yderringen. Nu kan jeg også, jeg ved ikke, hvor det er henne. Der er en motorcykel. Det er den, jeg kigger efter. Hvad laver du? Hvad? Kom, vi går over til skuddet. Nu gider jeg ikke sidde herovre og kede mig ihjel. Skal der nogen at skyde på, mand? Ej, okay, og nu... Hvor er det henne, Willy? Jeg prøver lige. Men du er godt nok god til at prøve. Nu er der en bedre med. Der er en her. Hvor? Der er nogen på toget, Willy. Jeg tager en her. Willy, de kommer herover. Jeg kan få 2 kills. En op. Vi har nogen i ryggen også, Willy. Død. Jeg ved det godt. Shit, han er god. Han nakkede mig. Det gider jeg ikke, det pis. Der kom herned. Ja, jeg gemmer mig hernede. Bag stenen. God idé. Hvorfor var jeg så dårlig, mand? Jeg skadede ham over 100 mange. Så. Yep. 2. Jeg bliver skyde den så. Ja. Kom nu, lad den der shotgun der. Det er botten. Ja, Willy, stærkt. Du fik en crown. Hjælp mig lige op, inden jeg dør, Willy. Hjælp mig op. Tak. Godt spillet, Willy Bobs. Det var heldigt, at jeg lige skaffede dig en guldkorn, hva'? Må jeg få den? Nej. Far, det var mig, der nakkede den. Det var mig, der nakkede den. Det var ikke dig, der skaffede en guldgun til mig. Det var Der er en explosion gun der. Jeg fik den da lige, ja, jeg fik den da lige til at jagte os. Det kan man da godt sige, kan man ikke? Willy, der er en, der skyder med laser efter os. For satan, det giver ondt. Han er slidt. Han skyder på mig.
Nej, jeg er færdig igen. Vi skyder ham nu. Han har ikke meget liv. Okay. Så skal du hælde ham op igen. Han har ikke meget liv. Hvorfor gemmer du? Du er en fed kylling. Hvor fik han dig? Hvor er han? Han er deroppe. Han har ikke meget liv. Sådan. Nej, så lækker jeg. Ja. Det gør du virkelig. Du flyver bare herover. Det er sådan omkring derovre. Jeg vil godt have alle vores loot dernede. Ja, det er også derfor, jeg har sat prikker omkring dernede, hvor det var. Så er du i live. Tak, man. Så har du sat prik der, hvor jeg skulle lande. Nogenlunde. Kommer du over til mig igen? Ja. Nej, så lægger jeg. Ja, det skal jeg altså finde ud af, hvad du gør, Willy. Det er for dårligt, at vi bare ikke skal det. Jamen, det gør ikke noget lige. Det gør ikke noget sådan rigtigt. Kom. Jeg blev skudt. Jeg er skudt herovre. Jeg kan ikke redde dig, jeg har kun en pistol. Nej. Lad mig lige være angriben. Bare kom over til mig, Willy. Kan vi ikke lige samles igen? Det gør ikke noget. Jeg skyder ham bare lige for lang afstand. Nok det. Altså den der prik, du havde sat, det var ude i ingenting, eller hvad, Willy? Hvad? Så. Der var ingen loot eller noget som helst derovre. Synes det mener du? Den blå prik, du havde sat? Ja, det var på grund af, at jeg sagde nogenlunde. Ja, nogenlunde, men det var der overhovedet ikke i nærheden af. Så det går ingenting herovre. Men altså. En død. 7 kills her. Du er 0. Og far, der ligger godt loot herovre. Der ligger godt loot herovre. Der ligger hunting rifle. Ja. Og så Er det ved prikken, eller? Ja. Det kommer, jeg tager din bil. Og far, der er også en lille explosion gun igen. Der er en mand. Og det her. Der ligger rigtig godt. Jeg ved ikke, om du kan få en handel. Har du stadigvæk? Er prikken der stadigvæk? Ja. Der skal virkelig have Jeg noget kører arme. pivringe, mand. Kom nu, lige så billigt. Han der fishing, han var altså også okay god for dig. Han nakkede dig bare sådan på et skud næsten. Det gjorde han, ja. Her, far. Ja, jeg må jeg skal lige hakke mig hul. Lige have noget skjold også. Far, der er futs her. Så må jeg hellere komme over og få noget loot. Er der et skid? Nej. Okay, men jeg ved ikke, hvor han er. Der! Død! Det var mit 8 kill. Nej, så kommer jeg til at blive her, far. Jamen, jeg kommer til at gøre den guld for dig. Mangler Jeg har bare lige 50 nogle... sniperskud. Tak. Jeg mangler bare lige nogle skud til den. Til sniperen. Nej, det har masser af skud nu. Jeg skal lige have noget mere skjold. Og der er ikke lige sådan en lille sky rundt her. Der er ikke så mange tilbage. Nej. Har du fuld skjold? Ja. Lad os lige gå hej.
Vi har allerede lidt her. Der er kun 3 andre tilbage. Jeg synes du ikke snart, du skal have et kill eller noget? Så. Det er da fint nok, hvis jeg kan gennemføre det hele uden kill. Jeg prøver lige at gå så højt op, jeg kan. Ja, det smager, skal jeg tage det med? Ja, jeg kan ikke finde ud af at bruge det alligevel. Jeg kan tage det med. Men jeg er meget god til det til sidst. Så. Der er skud her for mig. Den er ned. Ja, du fik det. Så er der kun 2 tilbage. Det er 2 teams. Han havde lidt lidt af loot nede. Han har også skud. Ja, og jeg har masser. Altså, far, der er nogle store skud, så du har 200. Så. Ja, men jeg er mere interesseret i, hvor de andre er henne. Det er jeg da også. Det er ikke mig, der mangler skud. Siger det bare. Ja. Jeg ser skud ved. Hvor er den fra? Ja. Nummer 30. Vent lige med anden. Der sidder den ene. Jeg er bare lige klar til at være ved, det er rigtig. Der er nok et en. Ja. Jeg har godt set den. Den anden han løber samme sted, Willy. 38 ramt. Han er omme bag huset et andet sted. Hans teammate er død. Han er lige deromme. Nej, jeg misser. Han teleporterer. Ja! Sådan, Willy. Ja, den her kan vi godt lægge op. Den kan vi godt lægge op, tror jeg.